Og det er som om, de er ved at tabe momentum. Atletico Madrid fører det længe med et par mål, og nu har vi den første 3-målsføring til CHV Kiel. Det virker som om, de ikke har haft til indtil videre i hvert fald at omspille spillet nu, hvor Kiel for alvor er kommet op i omdrejninger. Absolut. Altså, de har problemer med at producere ordentlige chancer. Efter de er gået ned 6-0, har de haft det svært. Kom foran 9-7, og nu er det 5 mål i træk til Kiel. Og man kan sige, at de har brug for at finde nogle løsninger, få lidt mere tempo i det, og så være lidt skarpere i deres afslutninger selvfølgelig. Men de virker også som om, de er blevet en lille smule kyst af det fysiske niveau, som Kiel de har lagt. Har også lige været ude med riven et par gange Kiel-forsvaret, men det sætter sig også hos Atletico-spillerne. Og Kirill Lazarov, der var en helt stor oplevelse i går mod AG København, har også bare scoret 3 mål indtil videre. Ham har de heller ikke haft held til at spille i scene på helt samme måde som mod AG København. Nej, det er jo de to backs her. Det er ikke playmakerne, der er specielt farlige på det Atletico Madrid-hold, så det handler om at få Markusen og Lazarov sat i scene. Og så selvfølgelig store Gina Galde inde på stregen. Men han har lidt svære betingelser, end han normalt har, fordi det fysiske, eller det Kiel-forsvar, han spiller mod her, de matcher ham altså rimelig godt fysisk. Løbet fra Parondo til Lazarov. Og en ny stor redning i målet af Thierry Omeyer. De er for alvor ved at skyde den franske stjernekeeper varm derinde. Lazarov kommer rundt her, og har jo egentlig sat den i den rigtige side. Omeyer er gået modsat, men får så lige vippet den over kassen med sin højre arm. Og nu op på en redningsprocent på 44, Thierry Omeyer, hvor Sterbik i den modsatte ende bare har en redningsprocent på 17. Vidner selvfølgelig også, eller har selvfølgelig også en vis betydning for den aktuelle stilling. Og Palmerson med gennembruddet. Så er føringen på 4 mål. Nu skal de virkelig holde tungen lige i munden af Atletico Madrid, hvis ikke de skal nå at smide det her på gulvet inden pausen. Ja, og igen Palmerson. Han havde ikke succes i går. Jeg skal love for, at han har gjort det godt i dag med 3 vigtige mål allerede på nuværende tidspunkt. Kommet ind og gjort det rigtig godt. Lazarov, der er plads. Tæt på angrebsfejl, men den tæller. Ja, fint forsvar, eller fint for angrebsspil her. Hvor Markusen forventer den tilbage til Lazarov, for den der han er inde i feltet. Kubes og helt ok, at der ikke bliver for det for angrebsfejl i den situation. Og så har vi Jonas Kjellman tilbage på banen. Godt, at han ikke er færdig for i dag. Og straks er han inde og takler af Kjellman. Og så udnytter Alfred Gislason lige muligheden for en timeout til at sætte de sidste angreb op. Ja, jeg skal jo bare lige have styr på det og være sikker på, at spillerne er indforstået med, at nu bruger vi lige altid. Så vi som minimum i hvert fald kommer til pausen med de 3 mål, vi har her. Forsøger at få scoret det 4. Og ikke så meget at gøre. Det kan være, det er jo selvfølgelig også Atleticos Dutjebaev på Atleticos bænk også muligheden for at lige ændre forsvaret nu her, så det kan være, at de kommer med en løsning. De lå skævt i højre side, eller i Kiels venstre side med Kjellman. Nu må vi se, om de flytter den ind i midten, eller måske helt over modsat for Kim Andersen, bare for at foretage sig et eller andet aktivt. Man kan godt undre sig lidt over Dutjebaev her, at han ikke har forsøgt at skifte målmand undervejs. Sterbik har kun taget 2 bolde indtil videre i kampen. Og startede også skidt ud mod AG København, hvor Bradas kom ind og i hvert fald havde et par redninger i opgøret mod AG. Det er du helt ret i, at man forventer sig mere. Men jeg tror også, at han har en tro på, at det er Sterbik, der kan levere det niveau, der skal til. Der skal et eller andet ekstraordinært til i kampe som dem her. Men har jo svært ved at følge med Omeyer på det sidste. Palmerson misser. Kjellman. Ja, det er noget af en kludermor, de forlader sig derinde. Ja, det var lige præcis det her, Kiel ikke ønskede. Vi får en 2 minutters udvisning her mod slutningen. Og jeg tror, må ikke også, vi har et frikast, der lige skal afvikles. Det er Dominik Klein, der får den for den tackling der, Canellas. Det var jo ikke derfor. Alfred Gislason, han tog en timeout. Og så har vi altså et frikast, der lige skal klares.
Og det er Canellas, der står dernede med bolden. Ja, det går for Kiel. Der kun er 4 Kiel-spillere på banen. Det Ja, de må da gerne have en ekstra derinde. De står også og kigger lidt undrende ud på sidelinjen. Men de må ikke skifte ud til gengæld. Det skal være de 5 spillere, der var på banen, der skal blive derinde. Det er nok det, der er diskussion om hernede hos Alfred Gislason. Ja, det er fordi Kim Andersen, han er kommet til skade. Ja, nu får de lov til at sende en anden ind. Det er jeg ikke sikker på, de må til gengæld. Nej, det står de også og appellerer voldsomt for nede på Atletico Madrid-bænken. Gicha var ellers en rar mand lige at få ind. Ja, nu virker Andersen, som om han er klar ud med Gicha igen. Det er klart, at de kan ikke bryde reglerne på den måde. De skal følges. Der må Andersen ind med en dårlig hånd og række en enkelt i vejret. Ja, han er klar igen til lige at humpe ind og få den her overstået. Skal han jo ikke stille sig ind midt i muren, hvis han kun kan række den ene hånd i vejret. Han tager også begge to op. Og Canellas tæt på. Det er en udmærket afslutning fra Canellas, men får ikke noget ud af det. Og efter en første halvleg, hvor Atletico Madrid virkede som om de var flyvende, så må man sige, at TOB Kiel specielt fysisk har kyst det her spanske mandskab. Ja, de satser på det lige i de sidste 10 minutter. Og en rigtig god start, og de kunne holde et fantastisk tempo i Atletico Madrid-forsvaret. Så synes jeg også, at de har svært ved at holde den kadence, som det forsvar kræver mod et hold som Kiel. Og det kan jo blive endnu mere udtalt i anden halvleg, så jeg er lidt spændt på, om de fysisk kan stå for det pres over 60 minutter. De har allerede vist et svaghedstegn her i første halvleg. Det kan meget vel gå hen og blive afgørende, at Kiel simpelthen har flere ressourcer at komme med, og at deres forsvar ikke kræver de samme kræfter at dække, som det Atletico Madrid skal opnå. En første halvleg med masser af intensitet, og altså bare 3 måls forskel. Alt kan stadig ske. Vi glæder os til de sidste 30 minutter. Glæd dig til årets store fodboldfest på DR1. Kampene præsenteres af Euro 2012's sponsorer. Vi vender selvfølgelig tilbage med anden halvleg af Champions League-finalen her for Køln om ikke så lang tid. Men inden da, der skal vi lige til DR-byen og have en frisk TV-avis på gensyn. Tak skal du have, Louise. Nye tal viser, at bilisterne har meget svært ved at slippe deres mobiltelefon eller smartphone, når det kører. Den historie fortæller vi lige om lidt, for vi starter i Cannes. Der er kun et par timer til, at det står klart, at Thomas Vinterbergs film Jagten, om den tager priser med hjem fra verdens mest prestigefyldte festival i netop Cannes. Og lige nu der er forberedelserne i gang til aftens prisuddeling. Jagten har en chance for at vinde både en instruktørpris, en pris for bedste mandlige skuespiller og den helt store gevinst, Guldpalmen. Og Jakob Illeborg, du står ved den røde løber. Hvor store er chancerne for dansk film i aften? Steffen, chancerne er rigtig store, vil jeg sige. Jeg har lige set Mads Mikkelsen komme gående op ad den røde løber her, og jeg havde forstået, at Mads Mikkelsen kun ville komme her, hvis han stod til at vinde. Det er sammenlagt med rygter hele ugen, stigende rygter om, at Mads Mikkelsen stod til at blive årets skuespiller, vil gøre, at jeg vil gå så langt personligt som at våge pelsen og sige, at Danmark er på vej mod sin første bedste mandlige skuespiller, bedste skuespiller overhovedet her, vi kan. Og lad os prøve at perspektivere det her. Det er en enorm cadeau, selvfølgelig til Mads Mikkelsen, men selvfølgelig også til Thomas Vinterberg og filmen, måden han er blevet castet og brugt på i filmen. Og Thomas Vinterberg og filmen kan høste mere guld. Måske ikke den helt store guldpalme, vi ved det ikke endnu, men det er meget muligt, at der kan komme mere hæder hjem. Men vi står altså lige nu foran, hvad der ligner en særdeles stor aften for dansk film. Og derfor er der al mulig grund til at følge med, når vi sender 21'eren. Og der ved vi med sikkerhed, om Mads Mikkelsen har vundet, og om Thomas Vinterberg har vundet, og hvad han i givet fald har vundet. Så følg med senere, dem der er filminteresserede hjemme i Danmark. Ja, på bare 3 år er antallet af bilister, der bliver sigtet for at bruge telefon og køre samtidig, fordoblet, og det får nu flere politikere til at kræve strengere straffe.
Hvid kassevogn med en trailer bagpå, håndholdt mobiltelefon. Politiassistent Peter Johansen har perfekt udsyn over morgentrafikken under dagens razzia i Gentofte. Sidder og trykker vildt og inderligt på telefonen. Og kan tydeligt se, hvor meget bilisterne bruger deres telefoner. Man sidder og taster et eller andet løs på tastaturet. De fleste mobiltelefoner, der sælges i dag, er smartphones, der kan alt fra at maile til at gå på Facebook. Og det lægger stort beslag på bilisternes opmærksomhed. I må lige se til, om I kan klare en mere. Det er jo næsten hver 10. bil, der sidder og jonglerer rundt med mobiltelefonen. Undersøgelser viser, at uopmærksomhed er skyld i 30% af alle trafikulykker. Man sidder med telefonen og taler ned i den, og nu går man sgu hjælpe også ind i nødsporet. Rådet for Sikker Trafik mener, at bilisternes brug af smartphones er en alvorlig trussel mod trafiksikkerheden. Vi ser en tendens til, at flere og flere bruger smartphones i trafikken, og vi frygter, at det vil betyde, at der sker nogle flere alvorlige ulykker i trafikken. Jamen, jeg skriver bare ind, at du nægter forholdet. Mange af de bilister, politiet stopper i dag, nægter at have haft telefonen i hånden. Det er min kunde, der har ringet op, ikke? Og så har jeg selvfølgelig taget telefonen, men der trykker man herop, og så... Nej, jeg har ikke gjort noget. Men det kan gå rigtig galt. Sådan her ser det ud, når en bilist forsøger at sms'e under kørsel. Jeg vil sige, det er lige før, det er farligt at sms'e, der taler i telefonen. Og det er for nylig blevet dyrere at benytte sin telefon håndholdt under kørsel. Jamen, det giver en bøde på 1.500. Der er jo kommet nye takster her ved årsskiftet. Men større bøder er ikke nok, mener Enhedslisten, der vil have, at forseelsen skal koste et klip i kørekortet. Det er et kæmpe problem, og der skal gøres noget. Og det, man kunne gøre, det var jo at skærpe sanktionerne. Klip i kørekortet, for eksempel. Ordningen skal revideres i år. Der kunne man benytte lejligheden til det. Antallet af sigtelser for brug af håndholdt mobiltelefon er fordoblet på 3 år i Danmark. Du bliver sigtet for brug af håndholdt mobiltelefon under din kørsel. Og det var da også den absolute topscorer på dagens politirazzia. Vi er klar også til en mobil mere. Blå varebil. De tegnede sig for 30 ud af i alt 67 trafikforseelser. Hverken Venstre eller Socialdemokraterne støtter forslaget om, at det skal koste et klip i kørekortet at bruge mobilen, mens man kører. Fordømmelserne regner ned over det syriske styre oven på de seneste dages massakre på civile i byen Huda. Vi skal have et par af dagens overskrifter i kort form, og vi begynder altså i Syrien. We'll continue to work with Syrian opposition, continue to give them every support needed so they can make a credible political case to the people of Syria, continue to persuade those who've supported Assad that the time has come to leave him. Sådan lyder reaktionen fra den britiske viceudenrigsminister, der sammen med resten af EU, USA og FN fordømmer weekendens massakre i den syriske by Hula. Den syriske regering nægter at stå bag bombardementerne, hvor over 100 civile, her er mindst 32 børn, mistede livet. Sidst på eftermiddagen udbrød der brand på havnen i Holbæk i en stor mængde skrot. Branden udviklede en kraftig røg, som lagde sig over byen, og derfor satte beredskabet sirenen i gang for at få folk til at gå indenfor og lukke døre og vinduer. Politi og brandvæsen er stadig på stedet, men har branden under kontrol. Mens humøret stiger i takt med solskinnet, gør badevandstemperaturerne det samme. På Svanemølle Strand i København nåede vandtemperaturen i dag 17,5 grader. Og der var rig mulighed for at hoppe i baljen for vandhunde over hele landet. Som her i Fåborg, hvor en temperatur på 13,5 grader dog føles mere frisk end varm. Det er lidt koldt. Det er lidt koldt, men det er stadigvæk dejligt. Det er dejligt forfriskende. De danske forhåbninger var høje ved finalen i det europæiske Melodi Grand Prix i aftes, men det endte med dansk skuffelse. Sådan lød det, da danske Soluna Samé gik på scenen. Sangen rakte kun til en 23. plads. Og hvorfor gik det ikke bedre? Ja, det spørgsmål kan vi jo passende stille til vores broderfolk, de svenske Grand Prix-vindere. Väldigt skönt, en härlig sommardag i Malmö. I Malmø er de glade. Det er de på grund af hende her. Til gengæld var de ikke specielt begejstrede for hende her. Den försvann i helheten på något sätt. Den sticker inte ut tillräckligt, tror jag. Jag tror den är för rolig, för lugna. Hon såg bra ut. Men allting annat var dåligt. Det var sången och kläderna och som bara stod där och spelade. Det var jättetråkigt. Faktisk gav svenskerne os ikke et eneste point i går, hvad de ellers har for vane at gøre. Good evening, Norway. Godt er jeg ikke tilfreds med. Der var jeg lige ved at skulle til at bande. Jeg er virkelig ikke tilfreds med de svenske point. Det kan de ikke være bekendt.
Resten af Europa overså også Danmark, da der skulle deles stemmer ud. Og den danske sang endte på en skuffende 23. plads. Derfor var det også en skuffet Soluna Sameh efter finalen. Jeg er ærligt talt lidt overrasket, men jeg har det stadigvæk virkelig godt, fordi jeg har haft en fantastisk oplevelse. Men ifølge Grand Prix-ekspert Kjeld Haik, der har skrevet hele 9 vindermelodier til det danske Grand Prix, så manglede Soluna Samehs popnummer lidt X-faktor. Det er en velskrevet sang, som kører glimrende hele vejen igennem, men når du sidder og ser gentagelserne, hvor alle de forskellige lande kommer op efter hinanden, så har den ikke lige det, som skiller sig ud. Men i Sverige, der bekymrer de sig nok ikke så meget om Danmark i dag. Vinder af det europæiske Melodi Grand Prix 2012 er Sverige. Det er det næstbedste efter en sejr til Danmark. Ingen tvivl om det. Svenskerne har kæmpet for det her. I 2002 udvidede de svenske Melodi Grand Prix helt gevaldigt til. Ja, og Sverige vandt med hele 372 point. Danmark fik 21. Vi skal kigge på vejret. Søren Jacobsen. Lad os gøre det. Det holder sig ganske pænt sommerligt i morgen. Anden pinsedag med i hvert fald det meste af dagen. Begynder at blæse lidt op her i løbet af eftermiddagen, og en 15-18 grader. Mere bliver det altså ikke ude på den jyske vestkyst, og der kommer også lidt flere skyer, i hvert fald i den nordlige del af Danmark op ad dagen. Det er der en grund til. Hvis du har et barometer, så har du sikkert set, at det er ved at falde i øjeblikket, lufttrykket. Det er det, fordi der er en koldfront, der er på vej. Den kommer altså med noget koldere luft. Og den kommer her natten mellem mandag og tirsdag, og når den har passeret, så er det slut med sommervarmen. Så falder temperaturen sådan en 5-10 grader, og den står på vestenvind og ustadigt vejr med indslag af regnbyer, og især herovre omkring fredag, hvor vi rammer kalendersommeren den 1. juni, der er vi et stykke under de 15 grader. Ja, vi har ikke mere i denne korte tv-avis. Vi er her igen med de seneste nyheder kl. 21, og nu skal vi tilbage til Champions League håndbold i Køln. Velkommen tilbage her til Køln, hvor der altså er pause i Champions League-finalen. Og for pausen er der en føring til Kiel på 13-10 imod Atletico Madrid. Man kan vel godt sige, at det var en rimelig